dette hus i en af Københavns omegnskommuner fødtes Lex Carter som søn af Janik og Ingrid Carter, et polsk-svensk ægtepar, der emigrerede til Danmark under 30'ernes depression. Lex måtte i en ung alder lægge ryg til en behandling, der i brutalitet og hårdhed overgår det meste af, hvad man kender i dag. Faderen, en hård, men uretfærdig mand, havde arbejdet som tørvegraver, men var i lange tider arbejdsløs. Den hårde behandling hærder Lex, og han viser allerede i en ung alder forbløffende talenter på en række områder. Filosofi og fremmedsprog er blandt de interessefelter, som han arbejder med, men også kunstnerisk udfoldelse ligger ham stærkt på sinde, og han opnår resultater, der for et forskolebarn må betegnes som intet mindre end sensationelle. I skolen imponerer han lærerne og bliver hurtigt populær blandt sine kammerater. Her skriver han også musikken til en musicaludgave af Shakespeares Hamlet og iscenesætter den med sig selv i hovedrollen. Men skolen og dens tomme disciplin begynder snart at kede Lex. Han flygter ind i musikkens verden. Her kan han drømme sig bort fra dagligdagen og dens fortrædeligheder. Efter et sidste, men afgørende opgør med faderen, ser han ingen anden udvej end at flygte fra hjemmet. I en periode flakker han om i det indre København, før han endelig beslutter sig for at forlade Danmark. Han tager hyre på kutteren Sirius, der afsejler fra København med kurs mod Azorerne. Ud for Antillerne sker katastrofen. Sirius totalt forliser under en orkan, og mere død end levende skyldes Lex i land ved Vamos i Bolivia. Rico Valderes, en ung revolutionær fisker, som fandt ham, husker stadig. Lex var et utroligt menneske. Han sluttede sig til vores revolutionære styrker, og ved hans hjælp lykkedes det også at erobre hovedstaden. Hvad der sidenhen skete, ved jeg ikke. Pludselig forsvandt han. Lex var en stor revolutionær, men hans hjerte lå i kampen mod forældrevældet. Få måneder efter dukker Lex op i New York. Ted Calloway, hans nærmeste medarbejder gennem mange år, fortæller. Well, it was funny, you know, it's back in the 60s. We were hanging out in different street corners, you know, for particular reasons, and there was Lex. He was a flower child then, and as he always, I mean, good people are good people, you can't keep them down. And he just walked right up to me and gave me a flower, and I just knew right then and there, it was, we were going to be friends for a long time. You know what I mean? Friendship for life. Inspireret af det kunstneriske miljø i byen, danner han under pseudonym Detroits orkestret The Beatles, som hurtigt opnår en enorm popularitet. Privat så kendte jeg ham jo meget godt. Og for eksempel holdt han mange fester ude i vores i hans villa på Beverly Hills, hvor vi inviterede alle hans venner og bekendte fra branchen, ikke? Marilyn var der tit, og han fjollede rundt. Han var smadret i år. Og Roger, ikke? Roger Moore kom hen til mig og spurgte hele tiden om, hvad laver de der? Så jamen, han var skæg. Det var han. Well, you know, I haven't seen Lex in a long time. I mean, when I wrote this book, we were really close. I mean, we were really close. I mean, bonded together, you know what I'm saying? All of his friends, we were like that. It was like that years ago, you know, years. Time changes, you know. We change. Med en helt utrolig energi kaster Lex sig nu ud i en række aktiviteter. En kort overgang kører han motorløb, og for indtægterne fra The Beatles opfører han den første Lex Carter Building i New York. Med sine kontroversielle meninger og voksende økonomiske magt, bliver han hurtigt en frygtet og forhat mand i den økonomiske og politiske verdenstop. Hans dramatiske indgriben i den såkaldte Karamazov-affære giver genlyd over hele verden. Jeg kom gående ind på pladsen. Jeg forstod om, at der er helikopter. Og der så jeg straks helikopteren, som på den måde her kom flyvende ind over pladsen, ind over tagen. Er der bøl? Er der bøl? Station for sig. Det var helt hysterisk, fordi der var allerede ild. Der var allerede ild i den, og så fløj den ind i en væg, og så styrtede den ned. Jeg kunne ikke. Og jeg gik hen og åbnede døren. Så siger jeg, Tom. Og der så jeg. Lex Carter. Er bøl? On bøl efter? Han lå nede på gulvet. Han lå på denne måde nede på gulvet inde i flyet. Og inde i flyet. Er der bøl? Hvor tæfter det? Måske ikke på sådan en stabil? Han lå nærmest helt livløs. Jeg gik hen til ham. Så gik hen til ham. Og jeg pustede på ham. Nå, nej, så. Hvad?
kunstig åndedræt. Jeg gav ham kunstig åndedræt. FCD. Und både flygtningene. Og så vågnede han op. Det var fantastisk godt, jeg det var helt fantastisk. Karamazov-brødrene frigives, og en hel verdens unge hylder Lex for hans uegennyttige indsats. Men så, som et lyn fra en klar himmel, indtræffer tragedien. Under et besøg i Danmark udsættes Lex for et attentat og forsvinder sporløst. Hans daværende bodyguard Kenneth Jensen fortæller. Kenneth, hvordan var det at være bodyguard for Lex Carter? For Lex? Det var hot. Det var eddermame hot. Du var med under attentatet her i København? Ja. Kenneth, hvad skete der egentlig? Jeg blev stået udenfor. For Ilum, ikke? Hvor der stod en hel menneskemængde. Unge mennesker, ikke? Og der træder sig en ung mand frem og trækker et tungt skydevåben. Og det ser jeg. Jeg kaster mig ind foran Lex, ikke? For at redde ham med kroppen. Og jeg bliver perforeret. Og jeg falder til jorden. Jeg husker ikke mere, men jeg skylder Lex mit liv. Også Susie Jensen husker denne tid. Men så ringede de altså, det var Kenneth, som du nok har snakket med os, som ringede til mig og sagde, at der er altså sket noget fald, jeg er på hospitalet, og der har været et attentat, og jeg kan ikke finde Lex. Lex er væk, ikke? Alle svæver i uvished, indtil en kort telex afslører sandheden. Lex lever, har det godt, men i lyset af begivenhederne har han besluttet sig til at gå under jorden. Op gennem 70'erne ekspanderer Carter-koncernen og opnår status som verdens tredje største industrivirksomhed. Er Lex blevet en sat forretningsmand? Lex er evig ung. Altså, det sagde vi altid på kontoret, ikke? Fordi han vil ikke blive gammel. Han er en sund og ungdommelig sjæl, som bare brænder og brænder, ikke? Ja, enten er man for Lex, eller også er man imod Lex. Alle har en mening. Jeg kan egentlig ret godt lide. Jeg synes, han er en god og folkelig person. Rar at høre på. Det er en, vi alle kan glædes over. Han er god. Og jeg dropper ham. Jeg kan godt lide ham. Og han er ikke lige min kop te, men jeg synes, han er dygtig. Hvad er din mening om Lex Carter? Jeg synes virkelig, han er en spændende person. Jeg synes, han er god. Vældig god. Det er hjulpet på ham i Amerika. Jeg synes, han er helt rigtig. Og nu præsenterer Lex sin nyeste gave til dig, som er i 80'erne. Lex Carters fantastiske verden. Lex has asked me to say a few words. And they are as follows. I mean, I'm going to try to remember them as best I can. But it goes something like this. Dear and loving souls, innocent beings of youth, I love you all. That's all I can say. It's a tearjerker. It makes my eyes water. That's why I have to wear these glasses, sunglasses. Thank you. Thank you very much.